Vind i håret, luft i ansigtet. Er livet ikke bare dejligt? Vi er godt nok højt oppe. Vi skal da ikke højere op, vel? Vi er først lige lidt. Vi skal 2.631 meter længere op. Jeg er sulten. Jeg er tørstig. Jeg vil gerne hjem. Ej, se den sky. Den ligner min hund. Nej, nu er den væk. Jo. Se, hvad jeg har fundet. Mad! Det er mig. Nej, det er min! Idiot. Se! Cola! Flot. Nu er vi hverken vådt eller tørt. Vi ender alle sammen med at dø heroppe. Ej, se. Er det en fugl? Er det et fly? Nej, det er Superman. Det er et fly. Sig mig, har du ikke andet end luftmand med ørerne? Vi er godt nok højt oppe. Nej. Vi er kun 2.030 meter op. Jeg kan ikke trække. Der er også tyndere luft heroppe. Vi er faktisk oppe i et af atmosfærens øverste luftlag. Gud søs, er du død? Nej, besvimede børn. Nej, hvad skal vi gøre? Giv en førstehjælp. Hjertemassage. Nå, jo. Nej, Gud, gå nu væk. Jeg skal forbi. Kom nu. Nej, du gør det forkert. Jeg kan. Gud! Hvor er du klodset? Jeg kommer! Gud, hvad sker der dog? Jamen, så må I jo vente på mig. Jeg kommer nu. Hey, hvor blev de